Velkommen. Godt nytår. Lad mig sige det med det samme. 1986 bliver desværre et spareår. Her i TV's kostymeafdeling, hvor jeg står i øjeblikket for eksempel, har man kigget nøje på stofmisbruget. Og resultatet er, at vi skal spare 50%. Velkommen til årets første underholdningsudsendelse, og godt nytår. Vi lagde ud med et lille stepovergear, men lad mig sige med det samme, at denne her udsendelse, der løber de næste 2 timer, den er egnet for både børn og voksne. Vores steppere var Reinhards dansere, men ellers skal vi møde i de næste 2 timer blandt andre Shubidua, Sting, Dean Martin, årets top 20, Paul McCartney, Tom Brown, Skjult Kamera, Elton John, Nis P, Cliff Richard, Jacken Stevens. Vi tester restauranter. Vi møder David Lee Roth, Dirk Passer, Wham, Johnny Reimer, Queen, TV2, Anne Linnet og selvfølgelig vores maskotter. Så fik vi hils på vores maskotter, som vi skal stifte bekendtskab med i adskillige forklædninger i løbet af de næste par timer. Men nu stiller vi allerførst om til en god gammel klassiker i en ny forklædning. Men før det, ja, der skal vi stille om til amerikansk TV til noget, der hedder Dave TV. Det var David Lee Roth som amerikansk tv-vært, og når man er tv-vært, så har man sædvanligvis en glorværdig fortid. Hans fortid, det er som sanger i rockgruppen Van Halen. Men nu får han lov til at folde sig ud som sanger her i I'm Just a Gigolo. Det var Mitch Jure, der sagde godt nytår. Simon, hvad laver du egentlig, når du ikke laver tv? Og så sælger jeg brevduer. Ej, det kan man da ikke leve af. Det kan man da godt. Jeg sælger dem om morgenen, og bare inden aften er de hjemme igen. Men her kommer nogle shubiduer. Regnsfulde gader står en skuffet dromedar. Den har klippet ved plader og venter på et svar. Den har sendt et telegram til sin fætter Johannes Dam for at lette sit hjerte og bede om et råd. Ligger det sådan, at jeg skulle til fødselsdag, og så vendte jeg snoppen mod Sydafrika. Jeg har kammerater der, gode bukler og vejret ser, og jeg glæder mig meget til at se dem igen. Men tag aldrig til Sydafrika, du får drummet dig. Don't get to aldrig til Sydafrika.
jeg fik set mine venner, og vi fejrede fødselsdag bag et pigtrådsgelænder uden sang og flag. Hvorfor gør de sådan her? Bare fordi man har brune tæer. Kære fætter Johannes, tag og send mig et svar. Tag aldrig til Sydafrika. Du får brumme dig. Du er still going strong, og de er altid gode for en ny og aktuel kommentar. Den her dromedam er jeg sikker på, at de også vil give på deres kommende turné landet over. Ja, det var i TV's barndom, vi lavede sort snak på strøget. Vi vender tilbage senere i programmet til nogle nyere skjult kamera. 1985 blev faktisk året, hvor der blev lavet en lang række velgørenheds både plader og videoer. De fleste til fordel for hungersnød i Afrika. Men nu er der kommet en video til fordel for forskning i den frygtede sygdom AIDS eller AIDS. Og det er den, vi skal lancere her nytårsnat. Det er med fire superstjerner fra USA, Dionne Warwick, Elton John, Stevie Wonder og Gladys Knight. That's what friends are for. Vi har præsenteret videoen, der støttede forskning i den frygtede sygdom AIDS. Det var en melodi skrevet af Burt Bacharach, That's What Friends Are For. Her sunget af Dionne Warwick med vennerne Elton John, Stevie Wonder og Gladys Knight. Vi har taget os den frihed at lave lidt skjult kamera. Det gjorde vi lige før nytårsaften her. Og vi lå os inspirere af de mange annoncer, der har været fra bryggerierne om, at nu var der ikke tilsætningsstoffer i bajerne mere. Vil du lige servere mig en grøn Tuborg? Så skal bare se, hvordan den så ud her. Sådan, og så også lige i det glas der. Vi gik ned i Peter Oxes vinkælder på Gråbrødre Torv, og der serverede vi denne her slags pils. Skål. Håber det smager. Ej, mener vi, at jeg skal have de her små. Og her er vores første kone. De to andre ved baren har vi selv anbragt. Hvad fanden er det? Hvad er for noget? Vi er jo nødt til at føre grønne øl herinde. Hvad er det for noget? Det er sgu da ikke stået, der er ikke blå bare. Der smager den ikke i en skær. Prøv at smide. Det gør I. Jo, men det er det. Det er det et eller andet farvestoppe, tror jeg. Den er god De har lavet en røgledning af Strandvejen derude, altså Tuborg over til Frederikshavn. Ja, det har taget tid. Ja, jamen det er lagt ned sammen. Det er tid. Ja, det er tid. Så skal vi til at tjekke TV2. Det er der, hvor alle kameravænd ligger vandret. Og derfor vil jeg bede seerne om, når vi nu skal kigge på TV2, om at vende deres tv-apparat på højkant til venstre, altså 90 grader. Og så stiller vi om til TV2.
lille blik, der gik sin skridte. Med det øjeblik, som vi har gået, kunne jeg stanse. Tiden ved at leve livet forfra en gang til. Jeg ville starte med at elske hver sekund, der er en kvinde. Og måske hænge lidt omkring og se, hvad livet ville bringe. Udmærke tiden ved at lære at leve lige nu og her. Som en chance for at glæde alle mine lande. Jeg ville følge hvide flot i dine længselsfulde øjne. Jeg ville mærke tiden, mærke hver tid, kun der går forbi. Se så lige at få det billede ind. Det skulle vel ikke være nødvendigt at kalde på Søren Mylius. Vel? Ja, vores maskotter kommer vidt omkring, og det gør TV2 også. Her fik vi dem i hele verden fra forstanden. Ingen tvivl om, at TV2 igen i 1985 har været en af de mest betydningsfulde danske grupper. Men vi skal på bar igen. Ved du forresten, hvorfor øl løber hurtigere gennem sådan kroppen end for eksempel mælk? Nej. Jo, det er fordi, den bruger ikke tid på at skifte farve undervejs. Nå, men det skal denne her. Vi skal på bar, er der engang i skjult kamera. Tak for det. Så er vi tilbage i vinkælderen med det skjulte kamera og de blå tuborg. Vores første mand her bliver rimelig forbavset. En til den her. Jeg skal på min arm. All right. Jeg troede kun, I drejede. I only saw the brain tea over there. Skal jeg også skænke den anden? Skal jeg også skænke den? Ja, vi har fået en norsk gæst i kælderen. Jamen, så må jeg hellere betale. Den skal du da ikke i. Jamen, de er der er jo ikke fingeren ud i glasset. Hvem har du med? Jamen, så skal vi have en sølvbarn. Ja, ja. Når man er fra Norge, så er blot dansk øl helt okay. Ja. Fire. Fire. Har du her? Det ved jeg ikke. Sådan
ser det ud? Det er de nye, det er uden farestof, tror jeg. Der er nogen, der synes, at nu hvor dagen er blevet så kort, gælder det om at trække tiden ud. Det synes vi ikke her i programmet. Vi skal bare videre og have gang i den. Og det skal vi med en melodi, der rigtig har vind i sejlene her i vinter. Den handler om fortidens synder, som angrebet på Pearl Harbor, atombomben over Hiroshima, og vi møder præsidenterne Truman og Roosevelt. Og så møder vi også Daniel Deneuve. Daniel Deneuve, der til daglig hedder Dorte og bor i Aarhus, og her med sit dramatiske historiske tilbageblik i sit store vinterhit The Rising Sun. Vi skal tilbage til nutiden igen, og hvorfor skulle jeg egentlig ikke benytte lejligheden til at fortælle lidt om mig selv? Jeg har 7 hobbies, 6 og champagne. Skål. Og når man nu er så altid, så bliver man også nødt til at dyrke lidt kondi indimellem. Og jeg har glæde af de nye modeluner, for når man nu om morgenen møder sine kondikammerater, så behøver man slet ikke åbne munden mere. Top-hits har Sebastian og hans Afrika-sang på en 20. plads. Phil Collins har scoret 5 hits, det er blandt The Studio nummer 19. Og den nye norske gruppe A-ha er blevet nummer 18, Take On Me. Og lige så god melodien er, lige så overraskende god er videoen også. Og det er ikke for ingenting, at den har scoret adskillige priser ved forskellige videofestivals verden over. Så lad os se på nordmændenes triumf. Her kommer A-ha, Take On Me. Tak til A-ha. Fra årets Melodi Grand Prix blev Bobby Sox placeret som nummer 17 med Lad det svinge. Depeche Mode var også populær i 85, nummer 16, It's Called the Heart. Og Blue Night Shadow blev et gennembrud for duoen Two of Us, nummer 15. Og lad os tage et kig på årets nummer 17. Det er vores internationale Grand Prix-vindere, Bobby Sox, Elisabeth Andreasen fra Sverige og Hanne Krog fra Norge. Og vi lader det svinge igen. Et glad og svingende gensyn. Nummer 14 på årslisten, Do They Know It's Christmas, Band-Aid. Nummer 13, Maria Magdalena, sunget af vesttyske Sandra. Og endnu en gang Depeche Mode, de er nummer 12 med Shake the Disease. Mens nummer 11 er gennembrudet for multimusikeren Narada Michael Walden, Give Me, Give Me, Give Me. Og lad os tage et kig på sang nummer 14. Det var den melodi, der startede hele velgørenhedsbølgen, Do They Know It's Christmas. Her kommer en samling britiske popstars. Tilsammen kalder de sig Band 8. Vi kigger på nogle af de melodier, der betød noget for mange mennesker i 1985. Her senest det første velgørenhedshit, Do They Know It's Christmas med Band 8. Skrevet af blandt andre Bob Geldof, der på det nærmeste blev slået til ridder på grund af hans initiativ. Men 1985 var også James Bond år, og det fandt blandt andre vores maskotter ud af. Hvad er der kommet i den her? Hvad er der kommet i den her? Der er ikke kommet noget, jeg lige åbner den. Det er sådan, at viser mig. De vil indlægge et nyt samarbejde. Det er prøvet rigtigt i dag. Ja, nej, det kommer nok først i morgen, og viser det i morgen. Og vi begynder at køre med nogle tankvogne mellem København og Fredericia. Og så mødes de på Storebælt og bakker ind. Og så altså, har Thurgaard og Carlsberg indledt et samarbejde, hvor de bytter vogne der. Og hvis de tager frem til det pågældende bryggeri, så hælder de det gensidige øl op af tanken. Og i mellemtiden har de så vasket flasker, der ryger vælten på hovedet her. Og så har de det med,
hele nogen der, altså besøg for samarbejde, hvor man bytter plakaterne om, altså først bytter man flaskerne om, så der står en hop, så der bytter en altså gamle flasker, ren og fint, ren og fint. Men så prøver man altså at fylde tuberet over i Carlsberg og vende plakaten op. Men så sker der desværre det, at i nogle tilfælde, at man kommer til at sætte en kapsel på en tuberkapsel, eller altså kapsler, at bytte kapslerne om, og det skulle altså have skabt et produkt, som har store fremtidsmuligheder. Det er et resultat. I den her farve? Ja. Jamen, det er fordi, at deres underskud har ikke været så stort i os, så vidt jeg forstår. Og nede under den nye Farbro, har de anlagt sådan en rotunde, sådan en centrifuge, der kaldes en Andreasen med centrifuge, hvor de så blander her, og så skilles de her på hver sin vej af farvegrund. Nej. Ja, det altså, jeg kan gøre sådan, men det er nok interessant, fordi altså, jeg tror, at de vil gå yder over det. Nu har jeg skiftet drink for en stund. Nu er den klar, og perlen er der en gang. Og det har jeg for at sige velkommen til vores næste gæst her i studiet i aften. Han er for 20. gang højt placeret i England. Og denne gang er det med en julemelodi, Merry Christmas Everyone. Men i aften er det jo nytårsaften, og derfor Shakin' Stevens, Happy New Year. This is your glass. Thank you. I'd like to say Happy New Year to all the Danes. Cheers. Cheers. Shakin' Stevens besøgte Eldorado-studiet for en 7-8 hits siden. Og dengang, der var det et brev til os alle sammen, A Letter For You. Men nu vil han servere sit vinter- og nytårshit, Lipstick, Powder and Paint. Jeg hører til en af dem, der undte Niels P. turen til de varmere himmelstrøg.
hvorfra han sang sin Hula Hula Boys. Og den var med til at gøre tilværelsen en lille smule varmere for os alle sammen. Det er den næste også. Jeg lavede, synes jeg selv, en tradition for 5 år siden, da jeg for første gang præsenterede Dean Martin her nytårsnat i selskab med en lidt overrislet pilot. Det havde vi mange reaktioner på, og derfor så har vi bragt ham adskillige gange netop her nytårsnat. Og det skal vi have en bacabo på. Værsgo og god fornøjelse til de næste 3 minutter. Dean Martin og herr pilot. Og så skal vi have et nyt navn, der markerer sig i 1985. Bortset fra lidt sang i gruppen The Undertones, så er det faktisk først i løbet af 1985, han rigtig er slået igennem. Og det er her i vintermånederne, han markant er kommet igennem. Her kommer Fergal Sharkey med sin egen A Good Heart. Pladen er netop genudkommet på Elisabeth. Jeg slutter. Philips. Nu har vi flere gange vist skjulkamera med blot øl. Men øl er jo egentlig noget mærkeligt noget. Efter den første øl, så føler man sig som et helt nyt menneske. Efter 3 øller føler man sig 20 år yngre. Og efter 18 øller, ja, der er man så ung, som man må nødvendigvis kravle hele vejen hjem. Så derfor tager vi en lille ølpause ikke nu. Men alligevel skal vi på bar, vi stiller om til amerikansk skjult kamera. Stik imod al sund fornuft er der nogen, der siger, at rygere har den bedste kondi. De ryger afsted. Og det var selveste Sting, der røg afsted her i en verden af farvelade og alt muligt andet i nummeret Love is the Seventh Wave. Men nyhedsprogrammet har mange gode fortsætter. Og et af dem er, at vi ligesom i aviserne også her agter at teste restauranter og uddele kokkehuer. Lad mig nu se. Vi behøver ikke bestille noget. Maden er klar. Vi starter med på døren, det er laksemus. Skål. Husets vin, den fineste i byen. Skål. Hovedretten, det er peberbøf. Skål. Kaffen, den stærkeste i byen. Og selvfølgelig skal du heller ikke få glip af desserten, hva'? Skål. Og husk, betjening er ikke inkluderet. Og jeg kommer jo ellers bare for hyggens skyld. Ja, man kommer ud for lidt af hver som TV's madekspert. Vi siger tak for den udsøgte betjening her til en pige, der ikke har været i TV siden det danske Melodi Grand Prix. Men hun er ikke emigreret til udlandet af den grund. Hun er ikke blevet medlem af The Great Garlic Girls. Hun er ikke fyldt 25 år. Men hun er her. My heart.
Vi har præsenteret og sagt godt nytår fra Gry for fuld udblæsning med sin septemberkærlighed her i januar. Det er da logik, sagde manden, der lå og gik. Og hun fik hjælp fra The Great Garlic Girls, som måske er knap så meget piger i virkeligheden. Men nu stiller vi om til skjult kamera igen. Vi skal have en klassiker. Og jeg tror måske, det er en helt bar-kavalkade, for vi skal igen på bar. Godt nok en amerikansk bar.